Jeg kan ikke mærke det. Okay, nu kan jeg mærke den. Okay, jeg tror ikke, jeg tænker på at drenge har i sagens natur ingen mulighed for at forestille sig, hvordan det føles at have menstruationskramper og smerter. Men det kunne drengene så finde ud af på Ungdommens Folkemøde den 4. og 5. september i Valbyparken. Her havde F16 projektbyrå fra FGU Aarhus nemlig opstillet en menstruationskrampe-simulator, så drengene på egen krop kunne mærke, hvad piger går igennem, når de har menstruation. Jamen, på Ungdomsfolkemødet, der lige nu der arbejder vi, vi har en mavekrampesimulator. Så har vi også, fra sidste år, så har vi nogle genbrugelige bind, som vi sætter ned til Uganda. Og så laver vi også nogle negle og noget klimmer, og det er fordi, ja, vi synes, det er fedt. Hvorfor er det vigtigt at arbejde med sådan en menstruationssimulator? Hvad gør det? Jamen, altså hele ideen det var jo, at vi vil gerne vise folk, der ikke normalt får kramper, hvordan det kan føle sig at have kramper, og hvorfor det er, at vi så klager hele tiden, og hvorfor man ikke lige gider til idræt, eller man lige har problemer med eksamen, eller man melder sig syg, fordi mavekramper kan virkelig blive slemme, og jeg tror ikke, at folk de tænker ikke så tit over det. 30.000 unge fra hele landet var samlet på Danmarks største demokratifestival, som Ungdommens Folkemøde kaldes. Efter et par års tilløb så det første ungdomsfolkemøde dagens lys i 2016. Initiativtageren var Ungdomsbyrået, som er en NGO, der juridisk er organiseret som en erhvervsdrivende fond med det almennyttige formål at medvirke til at skabe den mest samfundsengagerede generation af unge i Danmarks historie. Jeg synes, at det er pisse fedt, fordi man møder masser af mennesker, man møder andre unge mennesker fra hele Danmark, man får lov til at snakke med dem, man kan give dem nogle oplevelser. Jeg synes, det er vildt fedt. Det er noget, jeg går op i. Jeg kan rigtig godt lide det, vi arbejder med, så jeg kan godt lide at brede det ud til alle det. Ungdomsbyråets initiativer tog fart efter finanskrisen i 2008, som havde efterladt et samfund fuld af skam, skyld og oprydning. Men ud af enhver krise kommer håb, drømme og fremtid, typisk for ungdomsgenerationen. Unge over hele verden engagerede sig i klima, nye livsformer, flygtningepolitik eller national identitet. Og dette engagement har F16 projektbyrå på FGU Aarhus altså taget til sig. Og engagement er en vigtig ingrediens i opbygningen af fællesskaber og større forståelse for hinanden. Jamen på F16, når vi laver gruppeprojekter, så føler jeg virkelig, at det er noget, hvor alle kan være med. Der er også virkelig mange forskellige opgaver, man arbejder altid med noget forskelligt, og det er bare fedt. Jeg føler virkelig, at det skaber et virkelig godt fællesskab, og man snakker også tit med nogen, man ikke normalt vil snakke med, og det er